velkommen til min video. Vi skal rejse til Kroatien, fordi der er sket noget, men vi gider ikke at sige det, fordi det er noget privat, og I skal like, subscribe, I skal like 3, 2, 1, nu. Når I har liket, så skal I subscribe. 3, 2, 1, nu. I dag er der ikke noget gaming. I dag skal vi lave gaming, men det har vi bare glemt. I dag skal vi ikke lave gaming. I dag skal vi ikke lave gaming, fordi vi har glemt. Så når vi kommer tilbage, så skal vi game GTA og Fortnite. Og i morgen skal vi spille Fortnite. Og se, måske laver du nogle videoer i Kroatien. Og vi skal også lave nogle videoer i Kroatien. Og I må se vores hunde. Og I må se vores dyr. Og se, vi ses i morgen, når vi kommer. Og vi laver også videoer, hvor jeg hugger med min egen, øks. Og vi ses i morgen. Jeg laver videoer i morgen. Når vi kommer. Vi ses.